Drenge og piger her, og i dag skal jeg vise jer 5 forskellige måder, at professionelle fodboldspillere de tager deres fodboldstrømper på. Lad os komme i gang. Det første jeg gerne vil vise jer er måden, at Cristiano Ronaldo han plejede at tage sin fodboldstrømper på i sine unge dage. Gareth Bale han gør det stadigvæk, og der er også rigtig mange andre professionelle fodboldspillere, der stadigvæk gør det. Men først og fremmest så skal man have sådan noget her. De hedder True Socks, og de blev brugt rigtig meget før, at sokken på fodboldstøvlen den blev opfundet. Og det er simpelthen fordi, at de hjælper med at holde fodboldstøvlerne sådan mere til foden. Der er de her gummidimser på. Det hjælper rigtig meget med at få støvlen til at føles mere en del af din fod. Men nu er der som sagt det der sok, så det er ikke så nødvendigt mere. Men måden man gør det på, det er ved at tage sin True Socks på her. Og så har man så en hel strømpe her, som klubben kan give jer. Og så skal man klippe det sådan hernede. Men som I kan se, så mine True Socks, de er jo sorte, og der er fodboldregler omkring, at hvis man har sorte fodboldstrømper på, jamen så skal det hele egentlig være sort. Så jeg kan ikke bare tage gule på, hvis jeg har sorte True Socks på. Så derfor så har jeg klippet de her, som også har været hele strømper. Dem har jeg klippet på samme måde, som jeg har vist jer lige før. Og der er lidt græs på, og det er fordi, at jeg lige har brugt dem tidligere i dag for at filme en anden video. Men som sagt, så skal de klippes, og så trækker man dem ellers bare op. Okay. Trækker op her. Så trækker man True Socksene ned. Putter benskindet halvt her. Og den anden benskin halvt her. Og så trækker man nedad her. Og så taper man så rundt om både de her lange strømper og True Socksene. Og det er sådan, at Cristiano Ronaldo, Gareth Bale og mange andre fodboldspillere, de plejer at gøre det. Selv jeg gør det en gang imellem. Nummer 2 er måden, at Neymar han gør det på. Og det ligner rigtig meget Cristiano Ronaldos og Gareth Bales. Men måden han gør det på, det er også ved at putte benskinnerne ind i sine True Socks. Men forskellen på den her og Neymars, det er, at han putter dem lidt højere op, sådan så at det kun lige kan nå at være der i sine True Socks. Og så for nu, der putter vi dem lidt længere ind. Og så tager han ellers bare sin afklippede strømpe på. Og trækker benskinnet op her, så de er helt herop. Så er ikke meget plads på knæ. Og så trækker han ellers bare sin afklippede strømpe. Og får dem faktisk rigtig langt over knæene. Og så taper han det ellers bare sammen også. Og det her er så forskellen mellem Ronaldos, Bales og Neymars. Det er, at Ronaldos og Bales, de er lidt længere nede. Og det er strømpen her også lige imellem knæet. Og derimod Neymar, hans strømpe går helt herop. Men han kan også godt lide at have selve benskin højere op. Videre til nummer 3, og det er måden, at Francesco Totti han plejede at gøre det på. Og måden han gjorde det på, det er ved at have True Socks på, eller nogle halvnormale sportsstrømper, som er korte. Så tog han dem på. Sådan her. Og så puttede han ellers bare benskin ind her. Sådan halv. Og så tapede han det ellers bare sammen. Det er faktisk sådan her, han plejede at spille Francesco Totti i hans unge dage. Måden Paulo Dybala han plejer at gøre det på, er også ved at bruge en True Socks eller andre korte sportsstrømper. Og så folder han sit afklippede strømpe sammen her i 2. Kan vi se her. Og så tager han sådan en benskin her, og de benskinner han bruger, de er virkelig små. Og så putter han dem ellers bare ind imellem sin afklippede strømpe. Og så hvis vi lige kan finde hul. Ja, så tager han den på. Igen. Så tager han den på sådan her. Så han sidder der
Og så trækker han så højt op som overhovedet muligt her, uden at ødelægge noget hernede. Og så folder han det ind. Og så tager sin solsocks på. Og trækker op. Og så bruger han tape. Og det er måden, at Paulo Dybala han gør det på. Og det sidder rimelig godt fast. Og der sker ikke rigtig noget ved det. Rigtig smart måde at bruge det på, og det plejer jeg faktisk selv at gøre rigtig meget. Den femte og sidste måde, man kan have sin fodboldstrømpe på som en professionel, nemlig Müller, det er ved at tage en lang fodboldstrømpe på her. Sådan her. Så tager vi benskinnet, så folder vi halvt ned. Og i det vi folder halvt ned, så putter vi den, sådan så den kun lige når at være ved strømpen. Her, og så trækker vi ellers bare op. Og i det vi gør det, så gør vi ligesom Paulo Dybala ved at folde rigtig hårdt og godt sammen ind under hinanden, så den sidder fast. Men hvis man ser Bayerns kampe, så i slutningen, når Thomas Müller han spiller, så ryger hans benskinner oftest langt ned her. De holdes ikke op, så jeg ved ikke hvorfor han gør det. Jeg synes ikke selv det er særlig smart, så hellere gøre det på den måde, at Paulo Dybala gør det på. Men det er sådan her, at Müller han tager sin fodboldstrømper på. Og så kan man ellers bare tage dem normalt på ved bare at putte dem sådan her og trække ned, hvis man eventuelt ville det. Men det var så også alt, hvad jeg havde for i dag, drenge og piger. Så hvis I kunne lide den her video, så giv den et like. Kommenter nedenunder, hvis I gerne vil se flere af den her slags videoer, så subscribe på mere. Men indtil næste gang, I'm out. Ups, jeg missede. Så er videoen slut, drenge og piger. Hvis I gerne vil se en random video fra kanalen, så klik her. Like og subscribe for mere. Har du noget, du gerne vil se næste gang, så skriv det ned i kommentarfeltet. Tryk på notifikationsknappen for altid at holde dig opdateret. Glem ikke at tjekke min Facebook og Instagram for kæmpe giveaways og meget mere. Det var alt for nu. Tak fordi I så med, og vi ses i den næste video. I'm out.